Nu er vi her i Athen i Grækenland. Vi er til det 5. DEF Champions League. Dengang er der 8 hold, der er med. Vi skulle have været 9 hold, men Dan fra Odense i Danmark meldte afbud. De 8 hold, det er en fra England, en fra Sverige, en fra Norge og en fra Spanien, 2 fra Grækenland og 2 fra Frankrig. I morgen er der lodtrækning til turneringen, så der kommer flere informationer løbende.